Altså rent personligt, der har jeg fået en større dybde, eller en større nærhed til naturen, det er helt klart. Altså jeg har fået en sanselighed og en opmærksomhed, som er blevet forstørret helt klart, når jeg selv færdes i naturen. Og jeg har også fået en praksis op at stå, blandt andet omkring Qigong. Så jeg dyrker Qigong på daglig basis nu, og træner mig selv om morgenen som det første. Og det har været en praksis, jeg har haft svært ved at få til at hænge fast tidligere. Og der er ved at have det her længere forløb, hvor vi mødes over et år. Det har egentlig hjulpet mig til, at det blev mere min egen praksis også. Og fagligt, der synes jeg, at det har givet mig og oplever også os en redskabskasse, altså med så mange forskellige greb i, som vi kan kigge ned i og overskue og så tage frem af. Jeg vil sige, det har været stort egentlig for mig, og det har fungeret rigtig godt, at det har strakt sig ud over et år, og det ikke har været så intensivt, så jeg bagefter stod og skulle forstå sådan en lille kugle af viden. Ja, det har det virkelig. Det har givet rigtig god mening, at det har været i et år, og jeg er helt enig med det der. Altså, jeg synes, vi har været sindssygt privilegeret også, at vi har haft et hold i forvejen, hvor vi har kunne tage det med og putte det ind lige med det samme. Altså, så vi har fået det ind sådan til os selv, når vi har været afsted på de her moduler, så vi får lov til sådan at mærke det på egen krop. Og så har vi fået lov til at tage det med direkte og så overføre det til de elever, som vi har med at gøre i vores dagligdag. Så vi har selv mærket, hvad det er, det gør ved os, også at være herude og få de der ting med hjem i rygsækken. Ikke?